Whoa! Huh? The sun. Take photo of your Pokemon anywhere. You can take Pokemon out of your Pokeball and take photo together. You may even get a surprise. Hold the gift. Nice! Nice! Whoa! Why? Ej, min kamera fryser. Yay! Vi tager det ud i banken. Tillad. Så! Yes! Og igen! Mit kamera, det fungerer ikke. Så... Nej! Nej! En splinter ny Pokémon! Yay! Ups. Det er godt, I ikke så min ansigt. Igen nu. Igen. Kom nu. Ja! Yeah! Togepi! Ej, jeg lovede Diana. Ej, jeg lovede Diana, hun skulle udvikle dem. Eller knække dem. Og så skulle jeg ikke have været derinde. Ej, jeg bliver lige nødt til at lukke af her, fordi at det ansigtsudtryk gider I sgu ikke at se på. Så er jeg tilbage. Pokeballs! Og masser af super speciel candy. Slap af! Det bliver min kæreste. Jeg behøver ikke at trykke på den, men det er sjovt nok. Bare for at lave noget på videoen. Ej, jeg kan ikke trykke, når de står på min video. Sådan, hold da fest. Tak skal du have. Wow, hey. Ja. Det var da vildt. Ej, fik jeg nu gaver igen. Altså, det er fra Claus Kluder. Lad os se, hvad jeg får. Claus, åben. Hvad får jeg, Claus Kluder? Ej, hvor du sød, Claus. Tak. Tak. Det er så venligt af dig, Claus. Det er så venligt af dig. Men hvad får jeg så af folken her? Mads? Åben. Jeg glemmer faktisk at kigge mig over vejen. Det må jeg undre. Tak. I er så flinke, ja. Tak. Tak, Mads Dragon. Så skal vi også lige sende en pakke til dig. Tag den der. Sind. Det gør vi lige. For at være lidt høflig her. Sind. Pip. Tanja. Og Claus Bjerre. Ja, men det er jo en god ting. God ting. Så vi sender bare pakker her. Det gør vi. Send. Yes! I dag er det pakkevideo, det her. Det kunne være derfor. Nu skal jeg lige se et lille. Der. Jeg har kun to. Send. Godt. Nu skal jeg lige se. Kong of... Ja, det har jeg. Diana Stump. Min kære skal have i hvert fald. Sæt. Sådan. Så. Og så har vi en pakke fra... Jeg tror, det er fra... Jeg skal lige kigge over vejen her. Et æg, tak. Tak, Julen, ja. Nej, det var faktisk fra Sten. Tak, Sten og Julia og Jackie Boy. Det er jo sammen alligevel. Tak for jer tre. Så. Det var faktisk rigtig venligt af jer. At vi sender gaver til hinanden. Det må jeg ærligt sige. Og nu kan jeg inkubate nogle nye igen. Så var den der
regelmæssigt en. Og så tager vi den der incubate. Tager vi den der. Tager vi den der incubate. Yes. Går det en lille smule hurtigere. Nej, så er jeg ikke mere vel, Nixon. Så. Ja, ja. Jeg gider ikke at batte den, for jeg skal også til spænding i dag. Så det har jeg ikke tid til i dag. Og jeg skulle huske at gå i god tid. Jeg glemte det faktisk, fordi jeg havde min far på besøg sidste mandag. Forrige mandag hedder det. Og det var ikke særlig sjovt, fordi der hyggede jeg med min far med at lave lidt mad. Og så var jeg i gang med at ville slappe af, og så glemte jeg fuldstændig, at jeg skulle til spænding. Så det kom lidt for sent. Det var lidt dumt af mig. Så. Men så skete det skete. Jeg mødte op alligevel. Det var ikke fordi, jeg ikke gad. Hvorfor kan jeg ikke det? Det var ikke fordi, jeg ikke gad. Så. Så vi skal lige se, hvad for nogen vi godt kan undvære. Så. Især dem, jeg har to af det samme med, dem kan jeg godt undvære. Så jeg skal lige kigge. Nej, det behøver jeg ikke kigge efter. Det er aflukket. Så. Men jeg har en speciel Ivy her, og der er to af dem her, så jeg tror, jeg vil sende en af dem her til min kæreste. Så den der, jeg har her, jeg mente ikke den. Jeg springer lige over. Jeg sender en til min kæreste, og jeg tror jeg ikke, jeg har udviklingen på den med Crow, for det ser ikke sådan der ud. Og hej igen. Og ja. Jeg tror jeg kan begynde at udvikle nogle Pokémoner her lige om. Jeg har så mange forskellige nu. Så det skal nok gå det her. Ja, nu ved jeg godt, jeg går lidt nogle så Seal, sælger jeg også Beat Off, Burnery, Krogonk, og dem der sælger jeg ikke, for de kan faktisk være meget værd. Boom! Sådan. Hvad var det der? Nogle specielle? What the fuck, hvad betyder det? Hvad betyder når den gør det der? Den lyser lidt anderledes forhold til de andre. Betyder det, det er en hvad hedder det? En shiny. Er det en shiny? Nej, det er ikke en shiny. Hvad er det vel? Det er ikke nogen shiny, vel? Er det ikke noget, man først fanger den, så skifter den over til shiny? Det opdager man ikke før, men kæft hvor er du pisse irriterende. Jeg tror, det når den skinner så, så er det shinier. Det ved jeg så ikke. Jeg er ikke helt med i det her endnu. Men nu kigger vi lige, hvad jeg kan udvikle. Ja, vi udvikler lige dig. Boom! Fordi jeg har ikke den normale version. Og de her slags kan man altid få. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke cykler. Så. Ja, nu er... Nej! Damn it! Okay, jeg er lidt dum oven i hovedet. Jeg havde den i forvejen. Det så jeg ikke. Jeg er ikke dum i hovedet. Jeg havde bare overset det. Se om vi kan udvikle Gloom. Nej, kan vi... Otis har jeg. Pirate, nej. Diglett. Jeg mangler lidt endnu. Growlite. Lige mangler en tand. Det var ikke dig, jeg kan udvikle. Dig der. Nej. Dig? Nej.
Dig? Nej. Men tæt på. Pony tar? Nej. Var der noget, man kunne udvikle til en anden version af? Ja, hvis jeg havde den skide sten, så kunne jeg. Dig? Nej. Du? Nej, ikke nu. Grimer? Ikke nu. Så dig kan vi godt lige gøre sådan her. Boom. Kloster har jeg sgu da. Onyx? Nej. Er der ikke nogen, jeg kan udvikle? Bare udvikle. Nej, dig har jeg. Boom. Væk med dig. Duk. Dig skal... Nej, det kan jeg ikke. Dig? Ikke nu, nej. Hey, altså. Sejser? Nej, ikke nu. Blum. Dig? Nej, der er sgu lang vej endnu. Boom. Evie? Ikke nu. Ej, jeg må ikke synge den tone. Jeg kan få copyright at synge på Star Wars tema. Den er liv nu til dags. Kokonov? Nej. Væk med dig. Yes. Boom. Se om vi kan. Nej, det kunne vi. Fordi jeg har den i forvejen. Dig? Nej, for du bliver til den, ikke? Ja, det er rigtigt. Bum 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 bum. Jeg kan ikke huske, hvem der kan udvikle hvad. Pikachu, det kan jeg godt, men det har jeg version. Togepi. Jeg kan udvikle Togepi. Okay, det gør jeg. Nej, jeg fjerner ikke den. Jeg tager min bedste, og så udvikler vi Togepi. Kom så, Togepi. Vis din vingestyrke. Yeah! En splinter ny Pokémon! Yeah! Oh, hvad? Sådan, du. Så har vi det på plads. Undskyld, jeg håber ikke, der var nogen nærheden, der hørte det. Ja, jeg bliver lidt højrustet. Åh, Marim! Kan jeg udvikle? Lad os udvikle den! Kom så, Marip! Vig, Stin! Viljestyrke! Ej, hvor er den sød! Den blev helt lyserød i stedet for blå. En splinter ny Pokémon! Yeah! Nu bliver jeg helt røgstøj. Har jeg så lang vej før? Jeg skal lige kigge over vejen her. Hold da kæft. Det bliver fedt. Jeg blev helt oppe at køre der. Nej, jeg kan ikke ud. Der er ikke en flere udvikling. Jo, der er sgu så. Så. Den bliver fed. Songkern kan jeg ikke. Janmar kan jeg ikke. Kan jeg ikke. Den der. Nej. Det er en smuk pige, det her. Jeg mangler bare en fyr. Ja. Den der, den bliver til... nu får jeg helt... Dunsparce. Det kunne være sådan en fed Pokémon, hvis man kunne udvikle den. Det tror jeg. Og nu skal jeg lige kigge over vejen igen. Bum. I hvert fald den ene side. Så. Og Snowball. Ikke endnu. Quillfish? Nej. Snuggle? Nej. Eller man kan godt på et tidspunkt. Den? Kæft for blæt, den er fed. Tætte Yrsa? Ikke endnu. Slugma? Jeg kan udvikle Slugma! Lad os gøre det! Slugma! Vis din vilje! Styrke! Op og vis din kræfter for mig! Ej, jeg går helt fuldstændig amok der. Yay! Sådan! En splinter ny Pokémon! Yay! Sådan. Ej, ups. Hej. Hej.
Ja. Og så er vi snart færdige med den her serie, ja. Er der nogle flere, vi skal udvikle? Nej. Mantine? Nej. Skandemory? Nej. Hånden derovre? Dem der er så fedt. Fantine? Ej, kan jeg ikke. Jo, det kunne jeg godt, men det har jeg udviklet. Den der... Nej, den har jeg vist. Jeg har vist begge. Hitmon Chan og Hitmon Lee. Eller det ved jeg faktisk, jeg kan ikke huske. Shit, nu skal jeg... nu skal jeg helt op. Hitmon hvad? Har jeg ikke nogen af dem? Jeg tror ikke, jeg har nogen af dem. Jeg har ikke nogen af dem. Det kan jeg sgu ikke huske. Ved du hvad? Jeg ved ikke, om jeg skal gøre det. Jeg ved ikke, om jeg skal lade den udvikle. Det er... Jeg står med en situation her, hvor... Om jeg skal gøre det. Vi gør det. Kom så! Vis en Pokémon, jeg ikke har! Kom så! Vis en Pokémon, jeg ikke har! Kom så! Ja, kom så! Vis din viljestyrke for mig! En Pokémon, jeg ikke har! Kom så! Ja, den ikke har jeg vel. Yay, en splitter Pokémon. Yay. Sådan. Jeg blev sgu da helt glad. Springer jeg ikke lige nogen par stykker over her. Gjorde jeg sgu. Lotat. Jeg kan ikke huske, om jeg har den. Det tror jeg ikke. Vi gør det sgu. Vi gør det sgu her. Og så må vi se, om jeg har den eller ej. Det bliver en Pokémon udviklingsvideo, det her. Hold da kæft. Dig har jeg vist ikke. Jeg har den anden version. En splinter ny Pokémon. Yay, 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 yay. Det går bare fremad for mig lige nu. Tailor har jeg. Ikke med dig. Så... Circuit. Hey. Oh, ja, der har jeg. Havde jeg en... ja. Var ikke længe til, jeg kunne... det glæder jeg mig til. Nosepass, du får en udvikling senere, han tror jeg. Aaron, hej. Kan ikke huske om... Vil du være, vi udvikler den? For jeg har faktisk ikke... mellemudviklingen på min liste herinde. Altså, jeg kan godt lide at samle på alle forskellige i mine samlinger. Jeg ved godt, den viser inde på Pokédexen, at jeg har fanget den og det der. Men det er ikke det samme, det er ikke det samme. Og de er ret nemmere at få fat i senere hen. Meditite. Her er ikke endnu. Lelectry. Puzzler Minun, der har jeg Volbeat, har jeg ikke nogen udvikling, nej, men det tror jeg, den får jeg senere hen. Nej. Guldpin. Carvana, okay, den bliver sgu da fed. Nej, her er lang vej endnu. Lang vej endnu. Nummel, en nummel. Det lyder som en bagdel. En nummel. Nummer, en nummer. Eller en dejlig nummer, ej. Vi er brava. Nu kommer til der, jeg ikke har. Cacnea. Svimlum. Solrock, den bliver til ikke noget. Men der er en familiemedlem af den. Den tror jeg har. Jeg kan ikke huske. Baltøj. Har jeg baltøj? Det har jeg ikke. Jeg har den ikke. Vi gør det. Vi udvikler den. Vi udvikler den. Kom så, Philip, med ballet høje. Vis din viljestyrke og håber, jeg ikke har den. Jeg kan ikke huske det. Men det tror jeg ikke, for den viser sådan en grå skala. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. En splinter ny Pokémon. Yay. Sådan. Dig. Dig har jeg. Boom. Medmindre der findes en
anden version er der egentlig? Jeg skal lige se. Nej. Det gør der ikke. Jeg fjerner lige dig. Nej, vent lidt. Nej, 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 det var ikke væk. Ved du hvad? Det her, det kører fandme for mig, det her. Det er sgu en Pokémon-udviklingsvideo, det her. Wow, jeg går frem og tilbage. Vis den vilde stykke. Og giv mig din smukke face. Ej, du er faktisk pæn. Du er meget pæn, synes jeg. For du er, du er min splinter ny Pokémon. Yay! Hold da kæft, det her, det. Ej, undskyld, jeg bander. Og det må jeg sende undskyld. Åh, ja, jeg er bare lykkelig. Jeg har ikke spillet Pokémon så meget. Jeg har bare samlet Pokémon, men har ikke udviklet dem. Så det er faktisk en fantastisk, fantastisk video, det her. Åh, ja, der er, men jeg har ikke den udvikling endnu. Nu, det skulle også være en fed Pokémon. Sej Pokémon. Tykkelig, nej. Nu kommer vi til Starly. Der har jeg faktisk ikke. Beat off. Siger den. Cranidos, nej. Bonnery. Bronzor. Fed. Ej, ikke nu. Snubber. Meltan. Jeg kunne måske godt få noget ud af det her, men jeg venter lidt. Ej. Det var, må jeg nok sige, jeg har fået nogle seje Pokémoner i den her video. Det må jeg sige. Jeg vil lige fange dig til Jinglepuff. Du er så smuk. Du er så sød. Jeg får ikke rigtig brug for dig, men du er så sød. Jeg kan godt lide dig, Jinglepuff. Jeg kan godt lide dig. Ej, jeg skal snart til spænding. Jeg skal snart skifte tøj. Så, jeg tror, det bliver en perfekt video, det her. Så, det gør det. Det bliver en fantastisk video, det her. Så ved du hvad? Jeg tror, jeg vil slutte af nu, så den er lidt hurtig. Så I må fortsætte en fantastisk dag i aften. Og like i min video. Og subscribe, hvis I kan lide Pokémon Go. Og Pokémon Let's Go. Fordi at jeg laver alle mulige videoer. Og så gør jeg for dem, der kan lide at se den her serie. Så I må fortsætte det godt. Og til vi ses igen. Hej.